Tak for det. Kan I høre mig? Det kører fantastisk. Jamen, først vil jeg sige kæmpe stor tak for invitationen i dag. Jeg har fået lov til at være ungdommens stemme i dag. Og det er jo heldigt for mig, har mange unge mennesker i dag. Jeg kunne godt tænke mig at snakke om... tak for det. Jeg kunne godt tænke mig at snakke om, hvad ungdommen de skal have på dagsordenen. Og hvad de har på dagsordenen. En færre pensionsalder, det er en af de mange ting, som ungdommen de har på dagsordenen. Jeg skal være 74,5 år, før jeg kan gå på pension. Og jeg har faktisk en søster, der skal være 76, før hun går på pension. Det virker mig ikke helt fair. Og det er blot en af de mange ting, som min generation har i vente, hvis vi fortsætter, som vi gør i dag. Fordi vi lever længere, betyder det altså ikke, at vores krop de kan holde til mere. I velfærdsforliget for 2006, der står der, at pensionsalderen den skal stige i takt med levealderen. Det velfærdsforlig, det skal opsiges. Der skal findes en anden model for pensionsalderen. Og der er min egen fagforening 3F Aalborg ved at skaffe underskrifter til at lægge lidt pres på de politikere, så vi kan få den opsagt. Så alle danskere, de uanset job og uddannelse, får mulighed for en værdig alderdom. Jeg har faktisk også en drøm om at kunne tage mig og mine egne børnebørn, den dag jeg får sådan nogen. Og mange år selvfølgelig. Men, men det drømmer jeg da også om. Og det synes jeg helt klart, at ungdommen de skal gå forrest for. Til hverdag der besøger jeg erhvervsskoler. Og jeg snakker med rigtig mange unge mennesker. Og jeg oplever en generel glæde og stolthed. De er stolte over deres fag. Og dem, som endnu ikke har læreplads, de kæmper en kamp for at finde en læreplads. Desværre oplever vi bare det arbejdsmarked, vi kommer ind på, at det bliver normalt at lave korttidskontrakter med unge mennesker. Flere lærlinge bliver ansat et år ad gangen. For mig virker det som mistillid til de unge lærlinge. Jeg kan ikke forstå, at man som arbejdsgiver ikke vil tage ansvaret og sørge for, at de her unge mennesker kommer trygt og glade ind på det arbejdsmarked, vi skal have i fremtiden. Vi alle sammen, vi fortjener et anstændigt arbejdsliv. Og hvordan vil vi præsentere det for vores unge mennesker? Så det skal der kigges på. Og det skal ungdommen kæmpe for, at det ikke bliver korttidskontrakter. Så har vi arbejdsmiljøåret. Vi sætter fokus på vores arbejdsmiljørepræsentanter. Det kan være, der sidder nogen herinde. Det kan være, I kollegaer til en god arbejdsmiljørepræsentant. Og dem skal vi bakke op i år. De fleste kunne faktisk rigtig godt tænke sig et godt arbejdsmiljø. Og alle har jo sådan set ret til et godt arbejdsmiljø. Vi har vores arbejdsmiljølov. Jeg har noget, de unge de siger. Det er fantastisk at stå på et stillads en tidlig morgen, når solen står op, byen vågner og cyklisterne bevæger sig på arbejde, men det kan være meget hårdt for ryggen. Det er fantastisk som tjenerlærling at lære nye ting, og det at være glad, det første glade smil, når gæsterne kommer ind i restauranten. Men det er hårdt for psyken, hvis gæsterne snakker lidt grimt eller opfører sig ubehøvet. Det er hyggeligt at møde kammeraterne i industrihallen, når maskinerne bare kører. Men roterende nathold kan smadre søvnrytmen og familielivet. Det er et stigende antal af 9. og 10. klasses elever, som søger ind på vores erhvervsskoler. Og det er helt fantastisk at høre. Det er for tredje år i streg faktisk. Men vi skylder også de unge mennesker et sundt arbejdsmiljø, hvis de skal forblive på de her erhvervsuddannelser. Så derfor skal vi bakke op om vores arbejdsmiljørepræsentanter i år. Så vi får sat fokus på et fair arbejdsmarked. Til sidst vil jeg rigtig gerne nævne, at vi
skal alle sammen lægge pres på folkeskolerne. De skal høre mere om den danske model i samfundsfagstimerne. Det burde være normalt at lære lidt om det danske arbejdsmarked, inden man faktisk skal ud på det danske arbejdsmarked. Jeg vil gerne sige stor tak for jeres tid og rigtig god kampdag.